Vi kan rigtig godt lide det, som UN17 Village står for. Vi har været super interesserede længe i at leve mere bæredygtigt. Vi bor her i Kronen i UN17 Village på 6. sal. I dag er vi til beboermøde, hvor vi skal snakke om idéer og brainstorme om, hvad vi har lyst til at deltage i sammen fremadrettet. UN17 Village er et af de første store byudviklingsprojekter, der favner alle FN's 17 verdensmål. Man lever nært med sine naboer og indgår i aktive fællesskaber. I sommeren 2023 flyttede de første ca. 200 beboere ind, og cirka et år derefter vil der være omtrent 1000 beboere her i UN17 Village. Jamen, har dejligt at være. Alt det sociale, der ligesom ligger i konceptet, og at der er fællesområder og tagterrasser, og at man sådan kommer hinanden ved. Og der er smukt. Der er dejligt. Masser af små fugle og dyr og køer, der murer derovre. Det interessante er, hvor meget input man får fra beboerne, når man samler dem. Mit indtryk er også, at de virkelig er engageret i fællesskaberne. De ved, hvad det er for et koncept, de er flyttet ind i. De er allerede meget initiativrige og virkelig entusiastiske omkring at få det her til at leve sammen. Vi kan super godt lide, at der er fokus på fællesskab, communities, og der er fokus på mennesker. Det er meget fedt, at man aldrig sådan behøver at være helt alene. At hvis man har brug for selskab eller lige vil snakke med nogen, så kan man gå herned eller banke på og sige, hey, skal I med ned? Det synes jeg er rigtig rart. Man flytter ikke bare ind og bare bor i en lejlighed. Du er en del af noget. Så det spiller en rigtig stor rolle i, hvorfor vi flyttede herud.